Martine. Hej. Nu har du jo kommet her i regi Draken Team Karup, siden du var 3 år. Ja. Og hvor gammel er du i dag? Jeg er 15 år gammel. Ja. Det vil sige, det er 12. år i træk, du er her. Ja. Og så var de jo så rigtig flinke, de her folk fra Draken Team Karup, og de lod dig komme op og sidde i cockpittet. Ja. Hvad synes du om det? Det var meget specielt også. Også nu har jeg set den udefra, hvor den er tændt sådan i rigtig mange år jo. Så det var noget andet at komme op og sidde i den. Det var meget specielt, synes jeg. Fik du en fornemmelse af, hvordan du tror, piloten de har haft det? Ja, når den starter i hvert fald, får man lidt en fornemmelse af det. Fordi man bliver sådan skubbet fremad, og man mærker det der tryk, der er for ørerne. Så ja, det gør man jo. At nu mærker piloten nok ikke helt det samme, som du måske mærker. Nej. Af to grunde. For det første, fordi de har en hjelm på, og så har de jo også noget for ørerne. Ja. Men selve den oplevelse, du rent fysisk mærker, da den glider det lille stykke fremad i kæderne. Ja. Det giver jo en lille fornemmelse af, hvordan... Det kunne jeg i hvert fald godt mærke, men du er sådan skubbet fremad. Ja. Var der noget at se på instrumenterne? Der var sådan nogle tal, man kunne se nogle tal, der sådan gik op og ned. Så, ja, okay. Ja, det er selvfølgelig, men jeg kan jo ikke aflæse det. Jeg forstod ikke, hvad det handlede om. Men, ja. Men nu har du jo så prøvet det, som du har set en hel masse andre gøre, siden du var ganske lille. Ja. Ikke? Jo. Og var det så stor en oplevelse, som du havde forventet? Det var meget mærkeligt, fordi det er jo meget mærkeligt, når man har set den udefra. Men det var helt klart, det var lidt anderledes, end jeg forestillede mig. Det var positivt. Okay. Jamen, rigtig mange tak for ordet, Martine, og fortsæt god lørdag. Selv tak. Det er en lille mor, der har det.